Hej og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke spillet Skal vi vade op. Skal du se, lad os få åbnet hæsken, så vi kan se, hvad der er nede i. Først og fremmest, så er der en spilleplade. Den ser således ud. Sådan der. På bagsiden, jamen der er bare fint dekoreret. Den lægger vi her. Så er der nogle spilleregler. Det er afsindig hurtigt at lære. Som du kan se, der er en blok papir, man kan bruge til at holde pointregnskab. Og så er der en masse sedler her. Alt lige fra 10'er og hele vejen over til 1000 lapper. Sådan. Så er der så de her forskellige udfordringer. For eksempel, kan spilleren tage 20 armhævninger på 1 minut? Og så videre og så videre. Det er de opgaver, der skal løses. Og til det formål, så er der 3x timeglas. Der er nogle brikker, der er en terning. Så, værsgo, køb det hos mig her hos Hyggeonkel.